Hvad laver du på din computer i skoletiden? Netflix, House of Cards, Better Call Saul, Nak og Æd. Hvad laver du i skolen? Det er et godt spørgsmål. Jeg prøver på ikke at kede mig, men binder fluer. Christen, hvad synes du om, at lærerne de tager elevernes computer og telefoner i timerne? Det er helt galt. Hvad synes du om Christen? Hun er pæn. Godt have lidt mere tøj på, men altså, hun er pæn. Hvad synes du om Vibeke? Jeg synes, hun ser rigtig sød ud. Jeg synes, hun har et dejligt glimt i øjet. Og et flot hår. Hvad synes du om hunde og katte godt med parser? Men det synes jeg egentlig er okay. Altså, jeg synes, hvis man kigger på Holland, at det giver god mening. Hvad synes du om Morten? Han er sgu meget lækker. Sådan taget sin alder i betragtning, og det her, det er sgu godt nok. Bak, hvad synes du om Mie? Hun ser knaldhamrende godt ud. Det må jeg sige. En skønhed. Bak, hvad synes du om den måde lærerne på Esbjerg Realskole, de arbejder på? Ja, jeg må sige, jeg har ikke imponeret. Jeg synes, at I har været en smule sløve og har mere travlt med at gå på internettet og tjekke Facebook og finde ud af, hvad de skal købe i eftermiddag som ting. Så jeg håber så sandelig, at I sadler om her efter sommerferien. Hvad synes du om Søren Bak? Jeg synes, han har noget lækkert hår og nogle pæne ben. Vibeke, hvad synes du om eleverne er så gode til engelsk? Ja, det er jeg jo svært træt af. Det synes jeg ikke hører nogen steder hjemme. Vibeke, hvad synes du om Karsten? Helt vildt lækker. Han har sådan lidt et markant ansigt og er sådan lidt hårdt ved ham. Ja, det er lige min smag. Alt er forbi. Jeg tommer nedlagt indeni. Jeg ved det ville være bedst bare at stoppe. Men hvordan skulle jeg kunne give dig op?